Velkommen til Parc Montreux, en lille grøn klat inde midt i Paris, og velkommen til et drama med danske kræfter i hovedrollen. Man kan allerede se den rødhvide stribede trøje. Henrik Djernis bærer den som nummer 3 i feltet. Rytterne er ude på 5. omgang. Halvdelen af løbet er kørt. Allan Poulsen, vi har 2 danskere med, Henrik Djernis og Michael Jørgensen. Skal vi lige lynhurtigt summere op, hvordan det er gået? Her kan vi se Henrik Djernis på 3. pladsen. Han har en absolut hovedrolle for øjnene, omkring 100.000 tilskuere her midt inde i Paris, og ligger i øjeblikket til en medaljechance. Ja, feltet er knækket midt over allerede her nu på 4. og 5. omgang, og der ligger en lille gruppe på 15-16 mennesker, der er stukket af. Og fra starten af, der har det jo været hollænderne med Van der Poel i spidsen, og italienerne Bramati og Pontoni, sammen med franskmændene, der har domineret løbet. Og Henrik har været så klog at ikke være på mellemhånd på noget som helst tidspunkt, men hele tiden ligget meget strategisk i feltet, og det vil sige, at han er kommet rimelig gratis med efter de første 25 minutter. Og når man kigger på Henrik Djernis, så må man sige, at han virker veloplagt, han udstråler, han har rimelig godt overblik over, hvad der foregår. Det er en Henrik, som jeg kender ham fra hans bedste dage, det må jeg sige. Og de bedste dage har jo altså kørt 4 verdensmesterskaber, en her i cykelcross og 3 på mountainbike, så vi har grund til, og vi har lov til at være rigtig optimistiske efter et par skuffende år for cykelcross, må man sige. Jamen, det er helt fremragende, det vi ser i øjeblikket. Han er med i det rigtige felt, og det er deroppe, det sker. Der kommer ikke andre rytter op bagfra nu. Det er i den gruppe, som nu er reduceret til 12 mand, som VM skal afgøres blandt. Og hvis vi kigger på de navne, som der skal slås for at få nogle medaljer, så er det jo i høj grad Luca Bramati fra Italien, og så er det Daniel Pontoni ligeledes fra Italien, Dominique Arnaud fra Frankrig, og så er der jo måske en gammel herre i feltet, Adrien van der Poel, 37 år, som kan bringe lidt overraskelse. Ja, Van der Poel har gjort det fremragende her på det sidste. Han vandt den sidste store World Cup inden VM. Og han har virkelig været sin livsform i år som 37 år, og måske er det ruten, der passer allerbedst til ham nogensinde, den han kører på i dag. Her igen i spidsen af feltet, man kan se på banen, at den er ikke helt frosthård, men den har en frosthård bund, og det er en teknisk krævende rute, Allan, der passer Henrik Djernis fint. Ja, modsat i går, hvor de unge kørte, der var der lidt regn og lidt slud, så der var banen lidt blød i bunden, men i dag der har der været frost, og den er utrolig lækker for Henrik banen, det må jeg sige. Og her kan vi se spidsen af feltet, 2 italienere ligger forrest, og så har vi Henrik Djernis nede omkring nummer 7 og 8. Der har været nogle forskellige ryg fremme. Hollænderne har prøvet, italienerne har prøvet, franskmændene har prøvet, men Henrik Djernis har hele tiden forstået at holde sig de rigtige steder i feltet. Ja, og i øjeblikket så har italienerne fået deres 3. mand frem, Claudio Verdinelli, og det vil sige, at nu er der 3 italienere frem. Der er Bramati, der er Pontoni og der er Vianelli. Og hollænderne har 3 mand frem, det er Kronendal, og det er Van der Poel og det Vos. Så det er virkelig lagt op til et opgør mellem de 2 nationer. Hvis Henrik kan udnytte rivaliseringen mellem de 2 nationer, jamen, så har vi en rimelig god chance for at få en utrolig flot placering. Og der skal køres 9 omgange. Her har vi Henrik Djernis midt i billedet, stadigvæk med fremme. Ja, der kan vi se, hvor nogen vælger at løbe op. Der gør Henrik det rigtige på det stykke der. Det er nemlig at få fast for ringene og kan cykle hele vejen op. Og det er han utrolig god til. Og Michael Jørgensen skal vi ikke glemme. Han ligger måske 20-25, et halvt minuts tid efter, hvor feltet er knækket over. Det er svært at se, at nogle af de ryttere skulle kunne nå at komme op. Og der er et af de store navne, Thomas Frischknecht, er også blevet hængende lidt ned i døgnet. Ja, Frischknecht er røgnet af fra førergruppen, og det er virkelig de skarpe kæle, der er fremme her nu på 5. omgang. Og her var det et studie af Claudio Vandelli med nummer 55 og med nummer 54, og let genkendelig på den gule hat, der er det Pontoni. Vi kan se, der er nemlig et stykke på strækningen, hvor Henrik udnytter sin blændende teknik frem til de andre. Det er hver gang, vi når frem hertil, der kører han sig frem i som nummer 2-3 stykker, og det er... Du kan se, at Henrik er gået frem sammen med de 2 italienere, der er blevet en ane til hul, ikke? Og hvem skal køre det op? Er det Van der Poel, eller det, der ligger hernede? Jeg synes, Van der Poel så en lille smule klar nu. Der var belgeren Verwegen, der kom med frem, men det er Henrik og Bramati og så den sidste italiener, der er med. Daniel Pontoni, Luca Bramati og Henrik Djernis forrest i feltet har fået så et lille bitte hul. Det kunne godt se ud som om, at der er ved at ske noget her. Jamen, Henrik skal bare lade de 2 italienere arbejde nu, og bare være med på hjul. Nu går det ned ad bakke, inden at man skal frem til depotet, hvor man skal skifte cykel. Så det er et teknisk svært stykke. Vi kan se, at Pontoni tager benet ud for at komme rundt i svingen, hvor Henrik bare styrer cyklen igennem, ikke? Stadigvæk Daniel Pontoni med den gule hjelm forrest, Luca Bramati nummer 2 og Henrik Djernis. En smuk rød-hvid trikot midt inde i Paris. Den klæder ham i øjeblikket. Det ser flot ud, det må vi sige. Det er en Henrik helt fremme
på det rigtige trøje. Vi kan også se hurtigt i pedalerne og hurtigt med rundt. Og Pontoni sidder og kigger lidt, jeg ved ikke om fortvivlet, fordi Bramati er jo hans store rival i øjeblikket i Italien. Men Henrik sidder, hvor han skal. Og her et studie af Luca Bramati. Ja, Bramati har været den helt store triumf med her i World Cup. Han har vundet 2 World Cup og et par enkelte andenpladser, så han i de 6 løb, der er blevet kørt, der har han fået topplaceringer i alle 6 løb. Og her lige efter er det Daniel Pontoni. Der har vi den forsvarende verdensmester nummer 1 på skulderen. Det er Runkel, der vandt sidste år. Schweizeren Dieter Runkel. Så kommer vi op til depotet, hvor der bliver skiftet. Man skifter kun i det eneste depot på ruten, fordi det er det eneste, hvor farten er lidt nede. Og I vil se, alle sammen får en ren cykel, og Henrik skifter sig her. Og her kan vi også se Adrie van der Poel med nummer 66 her er kommet op igen. Han har jo mange og seje kræfter fra landvejen i benene og kører mange gange op på de lange lige stykker. Der kan han få lov til at komme ud og træde. Men det er de ryg, der hele tiden er sket. Før var 2 italienere og Henrik Giannis ude. Nu er det nogle andre, der rykker, og sådan har det hele tiden været lidt eksplosivt. Ja, nu er det en af franskmændene, der kører frem, og det går meget ned ad bakke her, ikke? Inden man skal op til målstregen. Så det er et af de steder, hvor man virkelig lige kan nå at få luften efter rykket ud på græsset. Men igen Henrik Giannis op på andenpladsen. Holder snor i det. Han sætter fint. Og det er på den bakke her, som Henrik kommer utroligt over. Det er Grønendal, de sidste 2 års sølvmedaljevinder, som kører frem her. Det er ikke en rute for Grønendal som sådan, fordi han er bedst, når der skal løbes, så han forsøger at rykke her, for måske at finde sin egen rytme. Og hvem skal gå efter? Det skal ikke være Henrik, det må være italienerne, der skal efter. Og det gør de så også nu. Nu kører Bramati efter ham, ikke? Det er klart. Der er 2 italienere, Grønendal er gået. Ja. Henrik skal bare ned og sætte på hjul igen. Grønendal, sølvvinder flere gange, sølvvinder sidste år fra VM, er gået alene afsted, og Henrik Giannis sidder og venter på, at italienerne Pontoni og Bramati skal køre ham op. Og sådan kan han måske sidde og lurepasse lidt hele tiden. Det bliver ikke ham, der skal lave arbejde. Det må være dem, der har mange ryttere med fremme i feltet, som skal arbejde her nu, ikke? Og det kan Henrik profitere på i den sidste ende, tror jeg. Og igen de 2 italienere i et studie. Grønendal her er gået. Grønendal er ikke så stor en tekniker, men han er vinder af den store Prestige Cup med fleste point, og han har det bedst, når han er alene, hvor han kan finde sin egen rytme og finde sin egen trøje. I feltet og sådan noget, der er han ikke så stabil. Og selvom der står her, det er Bramati på andenpladsen, så var det alligevel franskmanden Dominique Arnaud, der på hjemmebane er begyndt at trække læsset. Ja, franskmændene har jo også 3 mand fremme her, ikke? Og de skal også ligesom vise publikum, at de vil noget ved det her VM. Hvor har vi Giannis placeret? Han ligger direkte på hjul ved Dieter Runkel. Han har simpelthen valgt at sige, at Dieter Runkel er manden. Nej, det tror jeg ikke, at Dieter Runkel er manden på ruten der, men Runkel er en af dem ryttere, som forsvarende verdensmester må køre de huller op, der skal gøre. Nu kan vi se Grønendal igen finder sin egen trøje, sin egen rytme. Det er han, som jeg sagde før, det er han allerbedst til, når han kan ligge for sig selv. Og han plejer normalt ikke at kigge tilbage. Og nede bag i er det stadigvæk italienerne, der arbejder. Franskmændene er faldet lidt tilbage, og Giannis sidder beskyttet stille og roligt og følger med. Ja, nede ved Van der Poel nu, ikke? Han sætter hele tiden og finder idealsporet, fordi der kan godt være nogle steder, hvor der er lidt opkørt, men det undgår Henrik ved at kan køre sin egen rytme og sin egen løb. Og egentlig er det jo fint, at han allerede kom så langt frem, som han kom ikke, fordi startpositionen var dårligt. Næsten nummer 55 var startpositionen, men Henrik fandt hurtigt de rigtige hjul og kom frem til spidsen. Men her har Richard Grønendal fået et forspring på 10-12 sekunder måske. Og det er hans force, det der med at skære og løbe. Men altså, det er for tidligt at sige, at Grønendal har taget forspring. Men hvor er det på den her bane, Allan, at det kan blive afgjort? Altså Grønendal og Van der Poel specielt på de lange stræk kan køre mange ting op og så videre, men hvor tror du, den kan blive afgjort på den her rundstrækning? Jamen det er et af de steder, hvor vi er nu, at der kan ske nogle ting, ikke? Og der kunne I se, Henrik har valgt sporet i venstre side af banen, og de andre vælger ind i højre, og det har jo Henrik så åbenbart set, at det ene, der er mit spor, det han kører op ind i den side hver eneste gang. Og her med nummer 37 er det